Kosmos Co. har udviklet en skrubbehandske, som kan bruges af både mænd og kvinder. Det er en kæserhandske, som er marokkansk fint stof. Kæser, det er sådan sandpapirslignende og følende materiale, som du bruger til at eksfoliere din hud med. De har udviklet som en handske, som I kan se, der er et hul her i enden. Så du kan sagtens stikke din hånd ind i, og på den måde så får du også en bedre føling med, hvor du er henne på din hud, når du er i gang med at eksfoliere den og skrubbe og fjerne døde hudceller og skidt og snavs, hvad der ellers kan sidde på huden efter en lang dag. Når du bruger den, så kan du bruge den på både tør hud, du kan bruge den på fugtig hud. Personligt kan jeg godt lide at bruge den på fugtig hud, altså når jeg er i bad, da jeg føler, at det er rarere på fugtig hud. Og så kan jeg også bruge den sammen med Salomon Belli-sæbe, som går ind og også, ja, hjælper med at fjerne de døde hudceller og giver en rigtig blød hud bagefter. Når jeg så bruger den, nu viser jeg selvfølgelig bare lige på tør hud, men det er præcis samme måde, du gør det i badet. Du tager den bare på din hud her, og så skrubber du i sådan cirkulerende bevægelser, indtil du føler, at du, ja, har en fornemmelse af, at du er kommet ind i dybden. Jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan handsken faktisk ser ud, efter man har skrubbet huden, altså hvor effektiv den egentlig er. Som I kan se, så er handsken helt sort her på den ene side. Og så når jeg vender den rundt her, kan jeg se, om jeg kan få lyset til at ramme. Der måske, så kan I se, at den er faktisk allerede hvid af de døde hudceller, jeg har fjernet på min hud. En lille smule ulækkert, men det viser bare, hvor effektiv den virkelig er. Det er en af mine favoritprodukter fra Kosmos Co., da det virkelig gør, at min hud er klar til at få fugt bagefter, og den bliver utrolig blød. Så ind og køb en kæsehandske. De er fantastiske.